det der? Er det virkelig underholdning? Nej, det er kultur. Skal vi så ikke lukke? En bitte dejlig en er du. Og når vi to føles alt, så er jeg altid glad som nu. Du er et stykke af himlens blå, al verdens lykke den vil du få. Hvem kommer så på den grønne gren? Det gør min øjesten og mig. Det der, det kunne vi faktisk godt have lukket for. Nej, det er for sent nu.